Vores rideklub. 68 Lone Linding med på banen, og 69 Karen Møller Rode skal holde sig klar i slusen. Og Karen Møller Rode, hun er klassens 4. sidste ekvipage, eller rytter. Og jeg følger her din hoppe på 16 år. Og det er jo længe siden, vi efterhånden har haft omskiftning i top 3. Signe Lose Jensen er på en 3. plads i øjeblikket. Kasper Moberg er nummer 2, og det er stadigvæk Louise Sovinski og Cassie B., der er i den gule førertrøje. Ja, så fik jeg lige nævnt top 3, og så skete der faktisk